I den næste lille halve times tid skal jeg prøve at fortælle dem lidt om de livsbetingelser, som råder for mennesker og dyr i Grønland, set ud fra et zoologisk synspunkt. Jeg har valgt at starte ude på havet, fordi havet ubetinget er den vigtigste råstofkilde for den grønlandske befolkning og for en stor del af dyrelivet deroppe. Vi er her ombord på havundersøgelsesskibet Adolf Jensen, der hele året sejler de grønlandske vande tynde. Dels for at analysere livet i havet, og dels for at finde nye fiskerimuligheder. Her er man i fuld gang med at sætte et rejetrål, som skal ned i en cirka 400 meters dybde. Formålet er at få nogle prøver op, så man kan få lidt at vide om, hvordan faunaen ser ud dernede på rejebunden. Her gøres der klar til at modtage fangsten. Og mens vi venter på resultatet fra trålet, er der rig lejlighed til at foretage andre jagttagelser. Som i det tilfælde, hvor vi var heldigere at få øje på en pukkelhval, der efterhånden er en af de mindre almindelige arter. Den er nu fredet med den undtagelse, at grønlænderne har lov at jage den fra mindre både. Og de må maksimalt skyde 10 om året. Og så er det naturligvis forbudt at skyde kalve, altså hvalernes unger og de diegivende hunner. Når man skal undersøge livsbetingelserne for havdyr, så må man anvende en lang række forskellige metoder og redskaber, som nu denne vandhenter, der er på vej op. Med den kan man hente vandprøver og temperaturmålinger op fra forskellige dybder. Og her er et andet redskab. Det er en såkaldt batytermograf. Den er indrettet til at måle temperaturen kontinuerligt. Det vil sige, at den måler temperaturen fra overfladen og ned til den dybde, hvortil den sænkes. Og resultatet kan biologen så aflæse på en lille plade, hvor hele temperaturforløbet er blevet aftegnet. Og her har vi så indholdet af rejetrålet. I virkeligheden et besynderligt syn af en mængde forskellige dyr. Det er kun cirka halvdelen af indholdet, der består af rejer, som man kan udnytte i fødevareindustrien. Det er jo ingen hemmelighed, at torskefiskeriet på Grønland er gået stærkt tilbage i de senere år. Og derfor er man ustandsligt på udkig efter nye fiskerimuligheder. Det kan f.eks. være denne her store, langbenede grønlandske krabbe. Den kan have en spændvidde mellem benene på helt op til 80 cm. Og her på bagkroppen har vi den nye generation. Altså de befrugtede æg, og en stor rød søstjerne. Den er ret almindelig på de grønlandske rejefelter. Og en terpe, den hører til rokkerne. Og det her er en virkelig lækker bisken, hvis jeg må anbefale. Det er rødfisken. Når dens øje hænger udenfor, skyldes det den store forskel i trykket på havbunden og her på skibsdækket. En af de fisk, som i de senere år har fået en voksende betydning, på grund af nedgangen i torskefiskeriet, er hellefisken her. Den er i familie med helleflynderen. Og for at vide noget mere om dens levevis og vækst, laver man mærkningsforsøg med fisken. Når den så igen fanges, så kan man se, hvor meget den er vokset, og man kan få en idé om dens vandringer. Inden på Arktisk Station i Godhavn foregår de mere detaljerede studier af dyrenes biologi. Her er man en del af dyrene gående i akvarier. Fisken her er en nordlig tangspral. Den er nært beslægtet med vores hjemlige tangspral. Og fælles for dem begge er, at de findes i tangbevoksningerne på det lave vand. Der kan man også finde eremitkrebsen, som kravler rundt ved siden af den smukke røde søpølse. Eremitkrebsen er en af torskens vigtige byttedyr. Den æder den så at sige med hud og hår. Det vil sige, at snegleskallen, den bor i, glider også med ned.
Nu er det ikke nok bare at studere fiskene og de dyr, de lever af. For hvis man skal bedømme fiskemulighederne, så må man også vide noget om så at sige alle andre dyr, der lever i havet. Vi må kort sagt vide noget om fødekæderne. Og der er nok at tage fat på. For i de grønlandske have er der et rigt og virkelig mangesidigt liv, sammenlignet med den ret fattige fauna, som vi finder på landjorden. Her er den næsten eksotiske nøgensnegl, som glider langsomt hen over de små goblepolypper, der i øvrigt er dens hovedføde. Slangestjernen, vi ser her, er beslægtet med søstjernen og søpindsvinet, men modsat disse er slangestjernen meget hurtigere i sine bevægelser. Her har vi et andet af torskens vigtige byttedyr. Det er skeletkrebsen. Og læg mærke til, hvordan den står og svajer som en anden dirigent. Det gør den for at filtrere vandet for de smådyr, den lever af. Nogle få dage hver sommer kan man opleve, at fiskene ligefrem skyller op på stranden. Det drejer sig om den lille laksefisk lodden, eller angmasatten, som grønlænderne kalder den. Den kommer hvert år ved næsten samme tid ind på det lave vand i strandkanten for at gyde. Og det er enorme mængder, den optræder i. Ja, faktisk kan fisken stå så tæt, at man med et enkelt drag med nettet næsten kan fylde det. Der bliver liv på stranden, når det rygtes, at angmasatten er kommet. Stort set alle, der kan krybe og gå, møder op for at være med i angmasat-fangsten. Men det er også en fisk, som i tørret tilstand er en udmærket vinterføde for både mennesker og slædehunde. Det er stadig sådan, at hundene mange steder er vigtige i grønlænderens hverdag. Det er ikke bare som trækdyr for slæderne, men også som leverandør af skind, der bruges til forskellige formål. Det er navnlig ude på udstederne, at hundene har en vigtig funktion. For ved hjælp af hundeslæden kan fangeren nå længere bort fra bostedet, ja op til 20-25 km væk, og derved får han jo langt bedre jagtmuligheder. På udstedet her, som jeg besøgte midt på sommeren, var der ikke meget liv at spore. De fleste af mændene var på fangst eller fiskeri, og konerne holdt sig inden døre. Og heller ikke hundene har meget at lave. De kan stort set dase hele sommeren. Og måske skæve misundeligt op til kødstativerne, hvor der hænger lange, gullige strimler af hajkød. Det er ganske vist tiltænkt hundene, men de må pænt vente til det er fodringstid. Også kajakken er blevet anbragt højt oppe, uden for hundenes rækkevidde. Det er nu ikke så meget, kajakken bruges mere. Dens rolle bliver mere og mere overtaget af små lette joller med pøjningsmoser. Hele det lille bosted her bærer præg af fangerværet. Og der bliver ekstra travlhed, når det engang imellem lykkes at harponere en vågehval, som det er tilfældet her. Det kombinerede posthus og supermarked har ikke bare de voksnes bevågenhed, men også et centralt samlingssted for de yngre årgange. Dette udsted her har overlevet, men mange af tidens løb blev nedlagt. Fordelene ved de små udsteder var, at de lå nær ved fangststederne, og at den grønlandske befolkning var spredt, og derved ikke så let kunne udrydde de dyr, de skulle leve af. De mange nedlæggelser, der er sket, så nu for eksempel her, det er kronprinsens ejlande, skyldes, at børnedødeligheden ofte var stor, og at der også var store problemer med at give børnene en ordentlig undervisning. Bevæger vi os blot lidt væk fra kysten, er der nogle små fugle, som i høj grad præger det grønlandske landskab.
En af dem, som vi træffer her, er laplandsværlingen, der er i familie med vores hjemlige gudsbog. Det er en meget udbredt fugl på Grønland. Og den er blevet ganske grundigt studeret af zoologerne. Her har vi i øvrigt handen. Her er en zoolog i gang med at stille et apparat op til måling af æggenes temperatur. Det viser sig, at hver gang hunden forlader reden, selv ganske kortvarigt, så kan man konstatere et overordentligt hurtigt fald i temperaturen, og en lige så hurtig stigning, så snart hunden igen har lagt sig på æggene. Hun kan altså ikke tillade sig at være væk fra æggene ret længe ad gangen. Når ungerne kommer ud af æggene, bliver de ustandsligt fodret og varmet af begge forældre. Her er det for eksempel hannen, der er ude at samle føde, som består af insekter og andet småkryb. Både hannen og hunden er som sagt med i pasningen af ungerne. Og læg mærke til her, hvordan hunden fjerner ekskrementerne fra reden, så den ikke bliver smudset til. Ekskrementerne vil nemlig gøre det lettere for rovdyr at få øje på reden. Aldrig så snart er sneen smeltet, før man kan opleve et mylder af spirende blomster, der vokser op i et gevaldigt tempo. Og med blomsterne følger et rigt liv af smådyr, både på jorden og i vegetationen. Dette mylder kan vi få en idé om ved at kigge lidt på vibefitten. Det er en insektædende plante, som fanger dyrene med sine klæbrige blade. Her ser vi en grønlandsk jagtæderkop med sin blå ægkokon på bagkroppen. Den lever af andre smådyr, og sammen med disse tjener den også selv til føde for de mindre fugle. Det kan for eksempel være snespurven her. Både den og laplandsværlingen og andre småfugle fodrer næsten udelukkende deres unger op med sådanne smådyr og navnlig insekter. Og det går stærkt med at vokse op på denne kost. I løbet af små 14 dage forlader ungerne reden, men de fodres også det meste af døgnet. Det er jo lyst alle 24 timer på denne tid af året. Og det skal også gå stærkt, for snespurvene skal ligesom alle de andre arktiske trækfugle nå at få deres unger færdigudviklet og rustet til trækket, inden kulden af der sætter ind. Ind i land støder vi på den almindelige kjove. Den har sin rede herinde på hederne, men den søger sin føde ude ved kysten. Ved mange af de små søer yngler olientanen. Det er en vadefugl, og en af de spændende ting ved den er det udelukkende af hannen, som ruger æggene ud og som passer ungerne. Og selvom odinshanen nok er en vadefugl, så vader den normalt ikke rundt, når den søger efter føde, men den svømmer i stedet rundt og rundt i små cirkler. Nu er det så heldigt, at der også er en torshane her. Den kan man let kende på den røde farve, men ellers minder den i sin adfærd meget om odinshanen, som den også er nært beslægtet med. Hos torshanen er det også hannen, som tager sig af rugningen og pasningen af ungerne. Og de to arters hunner
har på mange punkter overtaget hannernes traditionelle roller. Her er det hunnerne, der er de mest farvestrålende, og det er dem, der forsvarer territoriet, og derfor også dem, der er de mest aggressive. Det stemmer meget godt med undersøgelser, man har lavet over hormoner i deres blod, som viste, at de havde et større indhold af det hanlige kønshormon, det såkaldte testosteron, end hannerne havde. Begge arter hører i øvrigt til svømmesnæpperne, som alle sammen uden for yngletiden er havfugle, hvilket vil sige, at de normalt træffes meget langt fra land. Og så skal vi kigge lidt på rensdyrene. De optræder forskellige steder i Vestgrønland i større og mindre flokke. Hvert efterår går jagten ind på rensdyrene, og grønlænderne strømmer til fra nær og fjern for at deltage i jagten. Rensdyrenes føde består blandt andet af blade fra forskellige dværgbuske, som for eksempel pilebuskene her. Ser man godt efter i pilekrættet, så er der mulighed for at støde på denne fugl. Det er en rype. Og se engang, hvor perfekt den er kamufleret. Den er i sin adfærd så godt tilpasset kamuflage, at man faktisk kan røre ved den, inden den reagerer. Og læg så også mærke til, hvor langsomt den reagerer. Den opfører et helt skuespil, hvorunder det ser ud, som om den er syg. Og på den måde afleder den sin fjenders opmærksomhed fra reden. Vi skal ud til kysten for at opleve det helt rige fugleliv. Her er virkelig et væld af forskellige søfugle, som dels ruger op i klipperne, og dels på de mange små øer, hvor de kan være nogenlunde i fred for rovdyr. Og når jeg siger nogenlunde, så er det blandt andet på grund af gråmågerne, som svæver rundt her. De er på konstant jagt efter andre fugles æg og unger, som de går til angreb på, blot forældrene er væk nogle få sekunder. Det her er en tejsteflok, som skræmmes op og bliver jaget bort af vores fiskekutter. Tejstene holder sig i hele yngletiden nær ved kysten. De yngler i små kolonier, og deres reder har de som regel liggende tæt nede ved vandet, mellem småstenene og de nedstyrtede klippestykker. Det er forholdsvis let at se, hvor fuglene holder til. Man kan se det på klipperne, som er helt overgroet af guldrøde lavplanter. Og disse lavplanter lever ganske enkelt af fuglenes gødning. Men for at vende tilbage til tejsten, så findes den næsten overalt i Grønland. De kan måske af flugten se, at det her er en terne. Vi er taget ud på nogle småøer, hvor blandt andet ternerne og algene ruger. Det er næsten umuligt at få algenes reder og unger at se, fordi de har skjult deres reder i stendyngerne og i klippesprækkerne. Det er straks nemmere, når det gælder ternens unge. Den kryber allerede frit omkring, kort efter udklækningen, kun beskyttet af sin kamuflagedragt.
Vi er nu midt på sommeren, og blomsterne står i fuldt flor. Her har vi en af de mange kønne arter af potentil. Og her er den smukke, storblomstrede gederams. Den er for øvrigt Grønlands nationalblomst, og den er ligesom fjeldvalmuen her med de gule kronblade, almindelig næsten overalt i Grønland. En anden af planterne er fjeldhønsetarm. Fælles for hele vegetationen herude er, at fuglenes gødning betyder enormt for planternes vækst. Og ser vi økologisk på det, så er det altså indirekte den næring, som fuglene finder på havet, som medvirker til frodigheden. Og det gælder i særlig grad kuklearen her, som kan være helt dominerende på fuglefjælde og fugleøer. De kender sikkert fuglene, der sidder her. Det er lunder, eller måske skulle jeg hellere sige søpapegøjer. Søpapegøjerne er lette at kende på deres ejendommelige høje og sammentrykte næb med den røde og blålige farve. Søpapegøjerne holder meget til på småøerne heroppe, hvor de lever i kolonier på godt et par hundrede individer. De lever af småfisk, og de er eminent gode svømmedykkere. Se, hele denne lange række af huller, det er indgangene til søpapegøjernes reder. Med deres skarpe næb graver de lange gange under grønsværen. Og de er faktisk lange. Og dybt dernede skjuler de deres endelige æg. Grønlands natur, som på grund af den korte sommer og den strenge vinterkulde, sætter sine begrænsninger for alt liv, er nok ugæstfri for dyr og mennesker. Men alligevel træffer vi, som vi har set, en rigdom af levende organismer.